Hej, det er Poul Jerslev fra Stressfrihed Danmark-projektet. Kærlighed og business, det er jo noget, som man normalt ikke sætter i samme sætning, medmindre man prøver at promovere et datingbureau eller noget andet. Men de to ting har rigtig meget med hinanden at gøre. Samtidig så sætter man heller ikke hjerte og smerte sammen, uden at det betyder et eller andet. Og samtidig sætter man heller ikke hjerte og kirurgi sammen, uden at det betyder noget andet. Så måden at se de her ting på, at det skulle være modsatrettede størrelse, kærlighed på den ene side, business på den anden side, og ikke se sammenhængen med dem. Det er sgu nok den største fejltagelse, som man har ført med videre fra den industrielle tidsalder til det skift, der nu er ved at ske, hvor det drejer sig ikke så meget om curlingbørn og eksklusive ting og individer, men mere om at se helheden i det spil, der foregår uden for os selv. Fordi alt, hvad der foregår uden for os selv, det har intet med os at gøre. Vi kan kun være det, vi er indeni. Vi kan kun være kærlighed. Vi kan kun være det og hjælpe andre mennesker og gøre en forskel her på jorden. Og det er det, der skaber business. God business.